Shit. Fuck, nej. Fandme en virtuel modul, mand. Hvordan har jeg lige været her, Julian? Hvad? Jamen, jeg set, der var virtuel modul og det hele. Fuck, det kommer ud. Ej, Tanja, har du ikke set den der nye app? Abrams Losers Choice? Nej, hvad er det? Hvad er det for noget? Det er bare, altså så skal du spille nogle spil for at komme op. Det er mega smart. Skal vi så se, at vi prøver? Okay. Førstepladsen. Ny highscore. Solen skinner, det giver friske kinder, muntert finder jeg den rette vej. Godmorgen, godmorgen til hele bondegården. Til heste, grise, for og gæst, bondemanden på sit plads. Godmorgen. Godmorgen. Hvad så? På Abrams Losers Choice, hva'? Ikke Det op har til jeg i tiden. hvert fald, og det har I også, kan jeg se, sådan nogle overskudspiger. Det tror jeg, hele klassen har.